han ikke fylder så meget i rummet, og ja, han er jo ikke så stor, så hans tøj er meget småt, hans tasker er små, og hans sko er små, og så der bliver rigeligt med plads til mig derinde. Ja, jeg har fundet en, der kan tæve i hvert fald, så det har ikke særlig mange kræfter, så det bliver meget hyggeligt at have en lille badedyr at lægge. Ja. Hvad bliver så det værste, jeg skal bo på værelse med ham? Det er nok, at han bruger badeværelset rimelig lang tid, tror jeg, både til at tømme tarmen og så til at sætte håret og sørge for, huden er perfekt. Så jeg tror, vi bliver nødt til at lave en liste med tidspunkter, hvor jeg kan booke mig ind, fordi resten af tiden, der er han derude. Det er han umiddelbart lignende typen, der snorker. Det er jeg ikke særlig meget for. Så jeg må hjem og finde nogle ørepropper og et høreværn, forhåbentlig. Men ellers så smider jeg ham udenfor eller ind til nogle af de unge.